Hej og velkommen til den første video af mange på tur med Tobisen. Vi vil over den kommende tid prøve at holde de interesserede opdateret på fiskeriet på vores kærestevns. Vi vil ligeledes prøve at fortælle lidt om de pladser vi fisker ved og hvordan vi fisker dem. I dag, som er natten mellem den 8. og 9. juli, er vi taget til Manderhoved sammen med Sergio. Vi ankom først ved et-tiden og fik nattens sidste byer over os på vej ud til Pøl. Vi mødte på vej ud et par undervandsjæger, der har fået skudt nogle stegetorsk og nogle halvmetersøjler. De varslede, at vandet er blevet ret grumt til den øverste meter af vandsøjlen, efter den friske vind fra syd tidlig på aftenen. Det bekymrer os dog ikke, da Manderhoved som regel kan fiskes i alle slags vejr. Vi fisker os langsomt op mod pynten fra kalkværket og hørt flere fine fisk uden at hugge. Vi har de seneste uger oplevet, at fiskene først er rigtig aktive om morgenen, når det er blevet ret lyst, som videoen her også vil vise. Det samme gælder om aftenen, hvor vi har fået flere fine fisk allerede ved 10-tiden. Vi fisker selvfølgelig med release-takler, så længe vandet tillader det ved at være frit for møg. Her til morgen fisker med den sortrykkede Tobis, og I vil måske blive lidt overrasket over tempoet vi fisker med. Det går sjældent langsomt. Vi fandt heldigvis nogle fisk på sydsiden af pynten, hvor det er ret dybt og lå på læsiden af strømmen den morgen. Vi har haft bedre fiskeri på sydsiden end nordsiden af pynten på det sidste. Hvorfor? Det ved vi ikke. Men prøv at se med, se om der ikke sker noget snart. Hoppa! Nej, men det er fin fisk. Når jeg fisker med release-takler, så har min bremse rigtig hård, når jeg spinner ind. Men lige snart fisken er hugget, så løsner jeg den helt, sådan så det er på den allerløseste indstilling. Og så lader jeg ellers bare fisken rasse af. Det er også den bedste måde at fight fisk på. Jeg tror det er sgu meget fin fisk. Den kæmper godt, hvis det er en lille fisk. Som I nok kan høre, så får fisken lov at tage alt det lim, den skal bruge. Men der er ikke nogen grund til bekymring, når bremsen er så løs. Når fisken først er kroget med de release-takler, så sidder den som regel virkelig godt fast. Det er en fisk på cirka 1,5 kilo, som er den første, der finder wobleren her til morgen. Den har været godt sulten, da krogene sidder helt nede i gællestavene. Det er sgu fin fisk. God fisk. Jeg tjekker altid min kroge efter hver fight. Det gør jeg også, når jeg fisker generelt. Det er sindssygt vigtigt, at de små kroge holder sig godt skarpe, fordi ellers så ryger formålet med at bruge release-takler. Jeg skynder mig tilbage i vandet, da hugperioderne i det varme vand om sommeren generelt er virkelig korte. Der er dage, hvor de hugger inden for 10-15 minutter, og så slutter det. Til gengæld er der også nogle dage, hvor det bliver lidt længere.
skal du også vise, at jeg har ret her. Det er en mindre fisk, som hugger lige efter et spinstop. Aktiviteten døde på sydsiden af revet, så jeg prøvede at gå tilbage over på nordsiden og prøve at se, om der ikke var nogle fisk over det lidt lavere vand. Der skete desværre ikke rigtig mere, så det var på tide at pakke gradet og komme hjem af.